Det er jo fordelen ved at være sidst på, det er, at alle jokes er lavet. Det var min tale til Annette Haik. Jeg vil sige, det jeg er mest skuffet over, udover de andre har lavet mine jokes, det var, at jeg har siddet over for dig i et stykke tid nu, og ikke en eneste gang flasher du indgang til Tore Bore. Min aften er fuldt igennem ødelagt. Tak, fordi jeg måtte være en del af det. Ja, tak til Humor Masuk, der ligesom Sfinksen og pyramiderne i Egypten heller ikke har flyttet sig ud af flækken i 4.000 år. Nå, nu er tiden kommet til, at vores æresgæst selv får ordet. Hun har forsøgt sig som skuespiller, sanger og forfatter. Men hun har, som vi også har været inde på, også været nøgenmodel, så man skal passe på med at sige, at det hele har været en fiasko. Annette er desuden forrygende til at lægge stemmer til tegnefilmen, men hvem kan det undre, når hun er opvokset i et hjem med to tegneseriefigurer? Mine damer og herrer, en forrygende og dejlig kvinde, Annette Haik. Først og fremmest tak, Amin, fordi du ødelagde de første optagelser af Uchi Haiku. Takket være dine gode øjne, så var vi nødt til at aflyse resten af dagens optagelser og udskyde dem til en anden dag. Jeg skulle have lavet ny peruk og nye tænder. Det er jeg meget taknemmelig over. Jeg har brugt det lige siden. Trine, dig har jeg altid været helt vild med, og det ved du også godt. Vi kender ikke hinanden helt så godt, men jeg kender din mand rigtig godt. Jeg har arbejdet sammen med ham, med Peter. Han kan jo godt lide at invitere en ud på kaffesvinet efter arbejde. Han er ikke bleg for en lille shoe, så et hurtigt knald. Eller som han selv kalder det, en enkeltstående horizontal forfriskning. Tobias Dybvad, der kendte jeg faktisk slet ikke. Og derfor så googlede jeg dig i eftermiddags, da jeg hørte, at du skulle komme. Hold kæft, var du lækker på det billede på din hjemmeside. Og kæft, hvor kan billeder snyde. Jens Blauenfeldt, tak for dine mange stærkt erotiske sms'er. Hvem savner jeg? Det er min mor, der har overtaget mit gamle mobilnummer. Men jeg skulle hilse mange gange og sige, at hun er glad for beskederne også. Så. Jeg er også glad for svarene. Julie, for pokker mand. Du er simpelthen så dejlig. Du er jo simpelthen grunden til, at Grønland er et dejligt sted at være. Og det er du sådan set også, Simon Juhl. Al den stund, at du ikke er grønlænder. Hvad? Så gør du det til et rigtig dejligt sted. Du er jo fra Korea oprindeligt. Og det kan du ikke gøre for. Men Juhl, Simon. Ja? Jeg synes, du er topfed. Seriøst? Jeg har prøvet at tabe mig lidt, men... Du er nemlig fed. Altså, du er... Jeg ved godt, du kalder det bare valpefedt. Men altså, på Grønland, der kalder de det valspæk. Og der skal gøres... Der skal seriøst gøres noget. Og her, jeg ved jo, at du er meget glad for at... ja, flashe din røv. Især på upassende steder. Og derfor vil jeg give dig en lille øvelse, som du kan vælge at bruge den, hvis du vil. Man kan tabe sig ved den. Jeg kalder den baller af kål. Og dette bliver første, eneste og sidste gang, at det vil foregå på dansk tv. Hermed vil jeg gerne sige tusind tak til jer alle sammen. Annette Haik, tusind tak, fordi du ville... Lad dig grille her i aften. Husk at se med igen i næste uge, når vi skruer op for kålet og griller en ny kendt dansker. Tusind tak, fordi du kiggede med. Don. Og så er der Ø.
i røvhullet på alfabet. Det er ikke engang røvhul, det er et røvhul med en streg i. Jamen, jeg har hørt, at du er med i ejerskabet omkring fitness.dk. Jeg vil foreslå et medlemskab. Nå, det er klart, at du har købt LaLandia. Med alle de mennesker, der slikker dig røven, må du have et sted at skulle tømme alt det vand.